Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Mit navn det er Ana, og hvis du ikke allerede følger mig, så synes jeg helt klart, at du skal det. Like den video, og så klokken til, så du får en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video op. Og i dag, der er vi simpelthen tilbage inde på Rival Stars Horse Racing, som er det her fantastiske vedløbsspil, som vi jo spiller her på kanalen. Og det er simpelthen bare sådan et hyggeligt spil, som jeg elsker at skulle spille, hver gang jeg skal spille det. Så i dag, der er vi simpelthen klar til at skulle fortsætte eventyret med vores elskede hest Winning Charm. Og vi har nogle mål, vi skal have klaret, og det skal selvfølgelig gøres. Vi skal imod ham her, Richard, og det frygter jeg lidt. Og dig igen. Du ved, jeg huskede noget, efter vi havde mødt. Vores fædre, de plejede at være rivaler. Nu har jeg en endnu større grund til, at jeg skal slå dig. Og det kan du godt glemme, Richard. Og nu skal vi race i Rival at Yara Park. Og der skal vi så få en tredje eller en bedre plads. Så lad os se, om vi kan det. Jeg har ingen idé, om vi kan det, men Winning Charm, han er vores elskede hest, og vi tør da i hvert fald ikke at bette, fordi det her, det bliver nøje. Så lad os se, hvordan det kommer til at gå. Vi, ja, det må briste eller bære. Hvorfor kan jeg ikke snakke? Okay, jeg skal lige fokusere her, og bum, sådan der. Og nu skal vi huske, at min hest godt kan lide at ligge bagved, og det er jo vigtigt, at vi holder den position, den godt kan lide. Hvordan? Så vi ligger egentlig meget fint nu. Jeg vil gerne lige lidt længere hen i siden, men det får jeg ikke lov til. Men jeg synes i hvert fald, det er positivt, at jeg ligesom holder mig på den her streg. At det ikke er, fordi jeg ikke kan følge med den. Jeg ligger jo egentlig faktisk virkelig godt. Jeg behøver ikke engang på min hest at gå langsommere, så det kører bare. Det er virkelig, virkelig nice, at den kan det. Så det er nice. Og der var faktisk en, der skrev i kommentaren, og jeg tænker helt klart, at vi skal prøve at breed os til det. Der var en, der skrev i kommentaren på sidste video, at hun havde en hest, der godt kunne lide at ligge foran. Og det lyder jo bare mega nice, fordi så skal man aldrig bekymre sig om, at ens hest er for langsom bagved. Fordi tænker, hvis den ligger foran, og det der er den for energi, så kan man bare blive ved med at løbe hurtigere, hurtigere, hurtigere. Så jeg ser helt klart det som en fordel, og sådan en hest vil jeg virkelig gerne have breedet. Så det må vi se, om vi kan få gjort på et tidspunkt. Og der er nogen, der har specielle trick til, hvordan man kan få det gjort, så må I gerne skrive det i kommentaren. Nu er det simpelthen snart tid til, at vi skal sprinte igen, og vi har jo ikke lige den tredje plads, vi egentlig skulle have haft. Det er lidt øv. Måske vi kan nå at indhente nogen. Jeg er dog en lille bitte smule i tvivl, fordi jeg føler, at de er langt foran mig. Men ja, lad os se. Vi gør da bare vores bedste, og så kan vi egentlig ikke gøre det meget bedre. Sådan der. Please sig, at vi kan indhente nogen. Vi skal jo op og have en tredje plads, så lad os se. Kom nu, Winning Charm. Løb, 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 løb. Ja, ja, ja. Nej, nej, nej. Okay. Det var simpelthen ikke nok. Vi fik en 8. Og vores rival, han kom altså op og fik en førsteplads. Iha. Det betyder, at vi skal have trænet vores hest noget mere. Er den fuldt trænet, eller hvordan ser det ud? Fordi, okay, nu kan vi træne den fuldt. Så kan det være, at vi kan slå ham her, Richard. Så lad os lige gå ind og træne den en gang her. Og det kan jeg ikke engang. Ej, hvad gør jeg så? Jeg kan jo ikke vinde. Okay, vi må prøve igen. Kan jeg gøre det anderledes på en eller anden måde? Pas, jeg har ikke en bedre hest end den her. Eller jo, vi fik selvfølgelig en grad 4 hest sidste gang. Men betyder det så, at jeg skal til at træne den op, eller hvad? Richard, du gør det svært for mig. Hvad foregår der? Vi giver det en chance mere på Winning Charm, og ellers så kan det være, at det betyder, at vi skal træne en hest op. I don't know. Eller så kan det være, at vi kommer mod nogle nemmere nu. Det ved jeg simpelthen ikke. Jeg har absolut ingen idé. Altså, ja, vi må tage det, som det kommer. Vi giver det en chance mere. Jeg kan ikke lide, at de er så langt foran mig hele tiden. Men i mindst igen, vi er der, hvor vi skal være positionsmæssigt. Vi er lige i midten og bagved, som min hest jo godt kan lide. Men jeg er sådan helt, wow. Altså, det gik ikke særlig godt sidste gang, men det var også et langt løb, og de kunne nå at komme foran. Jamen, prøv at se, de er jo mega langt foran mig. Det kan jeg simpelthen ikke lide. Kan I godt holde op med den slags? Kan I komme herom til mig, så jeg kan følge med? For jeg skal have en tredje plads for at slå Richard. Eller for at klare opgaven. Richard, det er jo nok ham, der ligger allerforrest op. Jeg kan se hans ryg, og han irriterer mig helt vildt. Men der er jo ikke så meget at gøre ved det. Vi må jo gøre vores bedste og se, om vi kan slå ham. Han er bare lidt bedre end os, men han har også lang historie og har sikkert trænet en del mere end os. Vi er jo nyankommet til den her karriere, og synes egentlig, vi har gjort det enormt godt. Men det ser måske lidt mere positivt ud. Jeg føler i hvert fald, at jeg føler lidt mere med flokken. Og det er jo godt. Så jeg håber altså også lige, at vi kan indhente dem her inden the final sprint. Det kunne i hvert fald være nice. Nu kommer jeg i hvert fald på den 7. Umiddelbart så går det lidt bedre den her runde, og det er bare helt vildt nice. Så det skal bare blive ved med at gå så godt her, ellers så græder jeg lige om lidt. Og nu er det simpelthen sidste sprint, så please, kom nu, du skal have en tredje plads, okay? Ja, vi har en 6. plads, vi skal lige slå 3 mere. Kom nu, kom nu. Ej, kom nu. Winning Charm, du er nødt til at løbe hurtigere. Ej.
Nu fik vi en 6. plads, men jeg skal have en... Jeg skal jo have en... Hvad hedder det? En 3. plads. Wow. Lad os lige gå ind i vores stald. Det må jo nok betyde, at vi skal træne en af de her to. Hvad for en er så bedst? Og hvor er nu, jeg kan se, hvor de løber henne? Okay, så nu vil jeg jo se, hvad jeg kan finde. Det her det er en, jeg godt kan lide at lægge tilbage. Lad os se, hvad vores anden hest her godt kan lide. Den kan lide at lægge i front. Så måske er den her vores bedste mulighed. Men så på den anden side, den her god, det her. Men det ved jeg ikke, hvad det betyder. Ved du hvad, det er kun en i forskel. Jeg tror, at den her, den er god at have. Men det er også, hvis ikke den kan følge med foran, så kan den heller ikke få sprint. Uha, den er svær. Jeg tror simpelthen, floating talon er simpelthen den, vi vil træne nu. Winning charm, du bliver simpelthen lagt på hylden. Spørgsmålet er, skal man sælge den, så jeg får alle pengene, eller skal jeg... Ej, det ved jeg ikke. Lad os starte med at gå ind og træne den her anden, fordi jeg har lidt penge, så lad os se, hvor godt vi kan træne den. Så vi siger træn, og så skal vi simpelthen bare træne dig op. Er du sindssyg, du skal bare træne, så det kan simpelthen ikke blive for meget. Så nu får jeg lige trænet den her hest så meget, som jeg overhovedet kan. Okay, det var faktisk allerede nu. Okay, fedt. Så det betyder, at nu skal den mere et højere XP. Så det skal vi nok gøre med den. Så lad os se, vi skal finde et løb til den selvfølgelig kan vinde i. Og den skal selvfølgelig komme level. Vi er ikke klar til det her Rival Stars, det er vi simpelthen ikke. Lad os starte med et Swell You Matters. Og jeg tør ikke tage det store løb. Lad os tage løb nummer 2. Vi skal bare lige sådan fornemme, hvor god den her hest egentlig er. Fordi den er jo langsommere end Winning Charm, kan vi jo se her. Den har 72, 72, 72. Hvor at Floating Talon har 62, 65, 66. Vi prøver. Jeg har ingen idé om, hvor hurtigt det kommer til at tage at træne den her hest op. Men vi er jo nødt til at træne den op, for vi kan slå Richard. Så nu prøver vi et løb mere. Og så må det jo gå, som det går. Lad os se, om den kan følge med allerede i det her løb. Og ellers så må vi jo gå lidt ned i niveau. Og hvis den sagtens kan følge med, så går vi bare lidt op i niveau. Og så skal vi bare træne den en hulens masse. Og den kan jo godt lide at ligge i baggrunden, men det her, hvor den ligger nu, det er simpelthen også ganske fint. Jeg tænker også, en fordel ved, at den ligger bagved, det er jo også, at så hvis hesten ikke, altså hvis nu, den kan jo ikke løbe hurtigt nu, så hvis jeg skal ligge front, så kan min hest jo overhovedet ikke følge med. Hvilket vil sige, at den ikke får den sprint, den skal bruge. Så det er jo ikke særlig godt. Hvor hvis jeg ligger bagved, så får jeg jo at den her sprint, og så kan jeg hurtigere kæmpe mig op bagefter. Jeg ved ikke, giver det mening, den logik, jeg har her? Det ved jeg ikke, om det gør. Jeg håber, det giver mening. Det giver i hvert fald mening i mit hoved. Jeg tror i hvert fald, det er smart at have en hest, der ligger i baggrunden af den årsag. Men ja, jeg er ikke ekspert til det her spil endnu. Jeg lærer helt vildt meget. Men jeg føler, det giver god mening, det jeg selv sidder og finder på her i hvert fald. Så det er så i orden. Vi er klar til en sprint lige om lidt, og jeg håber selvfølgelig, at vi kan komme op og få en førsteplads. Nu er det langt til siden, at vi har vundet, og det skal der laves om på. Så nu skal den her, Flying Talon, eller hvad den hed, jeg kan ikke engang huske, hvad den hed. Den skal simpelthen gå med en sejr. Så kom så, vi er klar. Vi ligger altså side om side her, vil jeg gerne lige sige. Så vi kan måske godt, hvis vi er heldige, indhente dem. Det håber jeg selvfølgelig. Nu er det final sprint, og lad os se, er den en hest, der kan finde ud af at sprinte? Det ligner det ikke umiddelbart, den er... Jo. Se bare her. Fik vi en førsteplads? Det tror jeg da vist nok lige, vi gjorde. Sådan, kom nu. Ja, tak. Det ligner, vi går med sejren. Okay, så den er faktisk god til slutspurten. Så vi vinder simpelthen. Hvor er det simpelthen fantastisk. Det var da lige det, jeg skulle bruge en sejr. Sådan der. Lad os håbe, den kommer i hvert fald minimum et level op, så vi kan få trænet den noget mere. Det kunne også være nice, hvis den lige gik mere op, så den... Yes. Ej, den er ikke engang kommet levels. Ej, altså. Nå, okay. Lad os simpelthen tage et løb mere på den. Nej, ikke træne. Vi kan ikke træne den, før den kommer level. Vi tager et løb mere, og det er egentlig meget fint, for nu tjener vi også nogle penge af bare at tage nogle løb. Så vi også har råd til at skulle træne den op. Så vi er simpelthen klar til at ride dig en gang mere. Og så håber jeg selvfølgelig på, at du kommer i niveau, så vi, så vi rigtig kan træne dig. Og jeg tænker, når den kommer level 15, så kan vi begynde at prøve at konkurrere mod Richard igen. Fordi så passer det sådan cirka med, at den er lige så hurtig som, Winning Charm. Men så igen... Vi kan egentlig også bare se, når den slår de der 72 i stats, så er den jo også lige så hurtig som Winning Charm. Og hvordan er det nu, at løber langsomt? Vi skal lige ned og ligge her. Sådan der. Men jeg tænker, det er positivt, at vi kom så langt frem allerede fra start af. Men vi skal jo ligge i baggrunden. Det kan den her talon, eller hvad den hedder, det kan den jo bedst lide. Så, men nu er vi simpelthen klar til, at vi skal give den gas lidt. Det her, det var altså et kort løb, vi skulle løbe. Men de er også meget rare at løbe, de korte løb. Især hvis man har en hurtig hest, fordi så er det jo bare med at ligge i front fra start af. Men lad os se, vi er klar til en slutsprint lige om et øjeblik. Og det kom der.
Og vi indhenter en hulens masse. Og wow, en flot hest, den der er røde med, der er hvid plettet. Den er mega flot. Okay. Kan vi indhente den? Ej, blev vi indhentet der? Ja, den er nummer to der. Lad os se. Her kan vi indhente? Jeg tror simpelthen ikke, vi går med sejren. Nej. Nummer 4 vinder, og vi får en anden plads. Men det var eddermame tæt på. Men sådan er det jo. Det kan ikke være mig, der vinder hver gang. Vores hest er ny. Det er kun dens andet vedløb, så det er også bare helt ok. Vi tjener stadig en masse penge, og vi får den forhåbentlig i level. Ja, tak. Vi fik den i level 7, så lad os få trænet den en gang. Det er lækkert, den er kommet i level 7. Og så gælder det jo bare om, at den skal have samme stats som... den skal jo have 80, kan jeg se. Så 80 i dem alle sammen. Så det skal den her bare have. Så sådan er det bare. Så nu er vi klar til at træne den noget mere. Ej, helt ærligt, det der skal have købt den om. Vi laver så bare lige en quick buy. Sådan der. Det er vi altså lige nødt til. Sådan der. Så er den simpelthen trænet og lidt hurtigere. Lad os se. Ja, den nærmer sig ret hurtigt at kunne følge med heroppe på det her niveau. Måske 1-2 levels mere, og så er den der måske. Så lad os se. Skal vi lige tage et løb mere? Jeg tænker simpelthen bare, at vi tager det samme løb som før. Der går lige lidt tid til at vise... Ej, nej. Jeg skal ikke have winning charm, vel? Jeg skal have den her. Sådan der. Der går lige et øjeblik før, at vi er klar til at sætte niveauet op. Men den begynder at være der. Altså, det begynder at gå bedre for den. Så jeg tænker, det skal nok gå. Vi er klar til, at vi kommer til at slå Richard i dag. Vi er klar igen, og vi trykker ja. Sådan der. Nu er vi simpelthen perfekt. Og nu skal vi passe på, at vi ikke kommer for langt fremad. Vi skal ligge i den perfekte position. Så vi løber lidt langsomt. Kan du vente Flying Talon, eller hvad du hedder? Jeg tror, vi skal... Ja, jeg ved ikke. Jeg kan ikke udtale dens navn. Det er også lidt sørgeligt. Sådan der. Vi er simpelthen klar. Men I kan jo lige gå ned i kommentarerne og skrive, hvis vi skal sælge Winning Charm, eller skal vi beholde den. Det er jo lækkert nok at få dens penge, for vi kan jo ikke rigtig bruge den til noget, når den bliver en dårlig hest-agtig. Der er jo ikke nogen grund til at gemme den. Men det ved jeg selvfølgelig ikke. Det kommer selvfølgelig også an på, om det her det er en hoppe, eller om det er en hængst. Fordi hvis det er en hoppe, så kan den jo ikke avle flere, og så har vi brug for, hvad hedder den, Winning Charm til at avle noget, der er lige så godt som den her, så den kan avle videre. Jeg ved ikke, om det giver mening alt det her. Jeg gætter mig også bare til mange ting. Jeg ved det ikke. Men vi løber her, for jeg tænker, det er jo faren, der er den vigtige... Ej, det ved jeg ikke. Ej, jeg ved det ikke. Vi løber bare her. Det er så fint. Vi fik en første plads, så det er luksus. Vi kæmpede kun mod 5, skulle jeg sige. Vi kæmpede mod 8. Men vi gik altså med sejren, og lad os se. Yes, vores hest kommer simpelthen i et nyt level. Det er vel nok dejligt. Så betyder det også, at den begynder at kunne følge lidt med. Så nu skal vi simpelthen lige ind og træne den en gang mere. Og det bliver altså en dyr fornøjelse. Jeg kan bare mærke det. For vi er nødt til at lave det her quick buy, og det er sådan lidt okay. Fedt nok, mand. Og sådan der. Næste gang vi skal træne den, så koster det også det der. Det er irriterende, for det skal jeg ikke have noget. Men sådan at det jo, lad os se hvor hurtigt den er blevet nu. Den er 71 nu. Okay, så den er ikke særlig langt bagved. Lad os prøve at sætte niveauet i løbet op så. Vi er ikke helt klar til den her mod ham. Men lad os prøve Parsons løb. Og lad os bare tage race nummer 2. Det prøver vi. Så vi skal altså lige ned og finde den her Floating Talon. Det var det den hed. Ja tak, ikke Flying, Floating. Så er vi klar. Kan den gå med en sejr? Det kunne være luksus, hvis den kunne, så lad os se, om den kan. Så er vi simpelthen klar, og vi skal selvfølgelig ramme en perfekt. Ej, det var godt nok dårligt. Så hvis jeg taber, så kunne det måske godt være den årsag, at jeg klarede det så dårligt fra start af. Ej, altså, jeg skulle jo have ramt den gode. Men umiddelbart, så ligger vi jo i en rigtig god position. Vi samler rigtig meget energi her, så vi er klar til at lave et godt sprint på et tidspunkt. Så det er så fint. Jeg frygter dog, at vi kommer til at falde bagud på et tidspunkt, for jeg synes godt nok, at vi ligger langt bagud. Men det er måske bare mig. Måske ligger vi meget godt. Det er ikke nemt at sige. Og jeg kan altså virkelig godt lide den der hvide plettede hest. Den giver mig sådan lidt fra Spirit, den der Abigail hest havde. Den giver mig sådan lidt den vibe. Det kan jeg godt lide. Men nu har vi simpelthen fuldt sprintbar, så nu begynder vi bare lige så langt at se, om vi kan indhente nogen. Vi bare lige sprinte en lille smule op til dem. Og det bliver vi bare ved med indtil... Ja, indtil vi skal lave final sprint. Og jeg føler umiddelbart, at det er en ganske god teknik, jeg har fundet mig her. Der er i hvert fald ikke nogen, der har sagt til mig, Ana, hvad ulen laver du? Helt ærligt, det er da for mystisk, det der. Så det, jeg føler, det er meget fint, det jeg er i gang med. Ja, der er ikke så meget mere at sige. Vi er klar til sidste sprint lige om et øjeblik. Så det er lækkert. Vi er klar, og der er kommet den sådan der. Jeg håber lidt, vi kan indhente dem. Men den der hvide forrest, den er godt nok langt foran. Så jeg ved altså ikke helt, om vi kan indhente den, men lad os se. Okay, men vi indhenter i hvert fald en, så vi kommer der på en tredje plads. Sådan der. Det er også helt ok, og vores test er simpelthen kommet i level 9. Så mere kan man simpelthen ikke brokse over. Det var da vel nok dejligt. Så er vi klar til at træne den en gang mere. Sådan der, og det bliver jo som sagt en dyr fornøjelse. Men sådan er det jo. Den skal jo trænes, ikke?
Sådan er det. Sådan der. Og lad os se, hvor hurtig den er nu. Nej, den er så stadig lidt bagud. Men det er så fint. Den er ikke særlig langt bagud. Altså 5 mere på den her, og så følger den med. Så lad os tage et løb mere. Åh, vi skal ikke ind i stallen så. Vi tager simpelthen et løb mere, og lad os tage det i samme som den her. Skal vi prøve at sætte den op til den her i stedet for? Det gør vi. Vi skal tjene nogle flere penge. Det bliver snart dyrt at skulle træne hesten. Så derfor er jeg selvfølgelig nødt til at kunne tjene noget mere. Så ja, det bliver vi jo simpelthen nødt til. Så vi prøver en gang mere. Og ser, om vi kan få vores hest i level 10, så den kan blive hurtigere, og så den kan blive lige så hurtig som Winning Charm, fordi ej, hvad laver jeg? Kunne du fokusere lidt, Ana? Det var da utroligt, at du kunne ramme. Men alt efter, hvordan for placering vi får i det her løb, så kan vi jo tjene en masse penge. Det kunne være nice at få 5.000, så er vi sikre på, at jeg også har råd til at træne min hest. Ellers så må vi gå ind og sælge Winning Charm, fordi den er jo ikke så vigtig lige nu. Vi skal bare lige finde ud af kønnet på den, inden vi sælger den. Så vi ikke laver en brøler. Og i hvert fald i forhold til, hvad den her floating talent, hvad køn den er. Jeg har ingen idé, hvad køn de er. Det har jeg faktisk ikke sat mig ind i. Og jeg ved heller ikke, hvor vigtigt det er. Men jeg tænker, det må også være vigtigt, hvad køn den kommer ud som. Som kan man afle videre, eller kan man altså have følget hos sig. Det er jo også lidt vigtigt. Så ja, det er ikke nemt at vide. Men nu løber vi simpelthen bare. Jeg har en 8. plads, og der er sådan ret langt op til de andre. Det ved jeg ikke helt, om jeg kan lide. Men lad os da håbe, vi langsomt kan indhente dem. Der er jo mange penge på spil. Og vi er klar til det sidste sprint lige om 100 meter. Men vi kommer langsomt op til dem nu. Det kan jeg godt lide, så jeg håber selvfølgelig, at det var ved. Jeg håber også virkelig, at vi kan indhente nogen i det final sprint. Så lad os se her. Okay, kom nu. Indhent. Kom nu, Flying Talon, som du ikke hedder. Floating Talent, kom nu. Nej. Vi fik en 8. plads ud af 11. Det vil sige, at vi har tjent 800. Men min hest kom i det mindste i level, så det er vel nok dejligt. Sådan der. Nu håber jeg altså, at den kan blive lige så hurtig som Winning Charm, men jeg tænker, at det er stadig lidt negativt, at den ikke kunne vinde i det der løb, fordi så bliver det stadig svært i rival-løbet. Sådan der. Så har vi simpelthen trænet den, og vi skal virkelig bruge mange penge. Har jeg overhovedet råd til det her? Okay, det havde jeg simpelthen lige med nød og næppe. Sådan der. Lad os se, hvor hurtigt er den blevet nu. Den er stadig ikke helt med. Så lad os tage et løb mere. Jeg går en lille smule ned i niveau igen, fordi jeg skal gerne vinde. Så lad os se her. Hvis vi tager den her, det er et løb på 900 meter. Lad os prøve det en gang, og det gør vi. Den er altså ikke særlig langt bagud nu. Det nærmer sig altså, at den kan følge med. Så det er altså virkelig, virkelig dejligt. Men sådan, så er vi simpelthen klar til at tage endnu et løb. Vi får i hvert fald løbet en masse løb i dag. Men det er også fint nok, vi skal bare lige slå Richard i dag. Og det håber jeg virkelig, vi kan. Den her floating talent, den er simpelthen nødt til at gøre det. Og endelig ramte jeg simpelthen den perfekt igen. Det var vel nok dejligt. Sådan der. Og nu skal vi altså passe på, at vi ikke løber for hurtigt, lille hest. Du skal jo... Ja, nu er vi nødt til at bede dig om at løbe langsommere. Sådan. Vi er nødt til at have dig der i background, altså baggrunden, så du rigtig kan få sprint. Så se, hvor hurtigt den er blevet. Den ser også syv, den ligner en, der har lyst til at byde den anden hest. Det er ikke så godt. Det må du altså ikke, floating talon. Det er no-go. Sådan der. Nu, vi ligger egentlig meget fint her. Vi er klar til, at der allerede lige om lidt er slutspurt. Og vi har en tredjeplads og ligger tæt på de andre, så det er virkelig dejligt, at vi gør det. Lad os se, kan vi rykke dem ud, så de lige kan flytte sig. Vi skal lige ind og indhente dig her bagved. Sådan der. Kan du lige flytte dig? Jeg synes, det er dejligt, at jeg allerede nu ligger i top 3. Vi har brug for pengene til, når hesten kommer i level. Ellers har vi ikke råd til, at vi skal træne den. Men så må spørgsmålet være, skal vi sælge Winning Charm, så vi får 48.000, eller hvad skal vi gøre? Der er selvfølgelig også noget økonomi, vi nok højst sandsynligt kan få lov til at få. Men lad os se. Vi nåede ikke at indhente den. Vi fik en anden plads, sådan, og dermed lidt penge. Og den kom altså ikke i level, men det er måske også meget fint, så vi kan nå at tjene lidt mere, så vi har råd til at træne den. Så lad os tage det samme løb her, tænker jeg. Eller nu er det måske bedre at tage den her, men jeg ved ikke, om det er for svært. For det er 800 meter. Lad os prøve. Lad os se, om vi skal ikke have Winning Charm. Nej, vi skal have den her. Sådan der. Lad os se, hvordan det kommer til at gå med det her løb. Det er jo kun 800 meter, og det tænker jeg, det gør det i hvert fald lidt nemmere. Så kan de ikke nå at stikke af fra mig, hvis de er hurtige fra mig. I hvert fald ikke i samme grad. Men lad os se, det kan også være, det er noget Wulapyk, jeg siger. Sådan der. Vi rammer perfekt, og det er jo bare perfekt. Så nu er vi klar til, at vi forhåbentlig kan vinde, eller bare få en god placering. Det kunne være mega nice, hvis vi kunne det. Og jeg skal passe på, at jeg ikke løber for hurtigt. Sådan der. Det er lige den her position, jeg skal ligge i lidt langsommere. Sådan der. Altså, jeg synes også, det er positivt, at jeg kommer ud af positionen. For det viser også, at min hest måske godt kan følge med på det her niveau. For den skal jo ligge der.
Der må den ligge, og den må ikke komme for hurtigt fremad. Sådan der. Og nu når vi har fuld bar, så kan vi se, om vi kan indhente dem lidt. Vi har en 9. plads, og det ved jeg ikke helt, hvad jeg synes om. Det er sådan lidt nedtur. Men ja, der er jo ikke så meget godt ved det. Vi lader se, om vi kan indhente dem på slutspurten. De ligger bare sådan lidt foran mig. Oha. Og det kan jeg ikke lige. Kom nu. Ej, prøv at se her. De er jo alt for langt foran mig. Jeg er så lidt usikker på, om vi kan nå at indhente dem. Ej, så vi får simpelthen en 8. plads. Hvor er det nederen? Ej, altså. Så vi fik, ja, 900. Det kan jeg ikke bruge til noget. Men min hest kom der i det mindste i level. Så det er da altid noget, vil jeg sige. Ja, du har kommet level 11. Det er så godt. Så lad os se. Kan du blive lige så hurtig som Winning Charm nu? Det håber jeg, så du kan. Så lad os se. Vi træner lige her en gang, og vi har så ikke særlig mange penge tilbage. Vi har ikke engang råd til det. Fedt. Så lad os se, hvor meget vi kan få i økonomidelen her i vores indkomst. Lad os se. Jeg håber, at vi kan få en god slat. Ja, ja. 5.000. Sådan der. Så har vi forhåbentlig lige nok til at få trænet den en gang her. Så hvis vi lige hopper herind, og vi skal lige herind. Vi skal gøre til du bedre til sprint. Og i den her. Sådan der. Nu tror jeg simpelthen, at den er næsten lige så hurtig som Winning Charm. Der er ikke særlig meget forskel. Så nu prøver vi at se, om vi kan tage... Skal vi lige lade den vinde en gang? Lad os lige finde et løb, hvor den kan tjene mange penge. Og så kan vi simpelthen prøve det her Rival Star bagefter, for det koster 700 at være med. Og så har jeg ikke råd til at træne den. Jeg tænker lidt, vi kunne godt tage det her race på 200 meter. Det er i nummer 2 løb, så jeg tænker ikke, det er fordi, der er mange svære heste med. Og jeg kan altså vinde 4.200. Så det tænker jeg helt sikkert, at vi prøver. Og når den så kommer i level mere, en gang mere, så indhenter den simpelthen Winning Charm. Og jeg håber så meget, at den bliver enormt hurtig, fordi jeg vil bare gerne slå Witcher i det her, den her video. Det er jeg simpelthen nødt til. Sådan der. Vi rammer simpelthen perfekt, og nu er vi bare klar til, at vi skal give dem alle sammen en bank. Og vi må ikke blive for hurtigt, det er lige før, vi bliver for hurtigt. Men nu er vi også mod nogle dårligere, tror jeg. Det er i hvert fald det, jeg umiddelbart tror på. Vi tog i det her Swellio Meadows, i stedet for Parsons løb. Så jeg tror umiddelbart, at det er nogle nemmere rytter, vi kæmper mod. Men det er ikke nemt at sige. Det kan godt være, at jeg tager grueligt fejl. Det er jo desværre alløbende, vi kæmper i. Så lad os se. Vi er simpelthen klar allerede nu til at begynde at bruge noget af vores sprint. Det er jo et langt løb, så lad os se, om vi ikke kan få lov til at indhente folk. Det kunne i hvert fald være mega nice, hvis vi kunne få lov til det. Så vi bliver bare ved med at... Ja, vi kan bruge sprint i lang tid. Der er jo lang tid til, det endelige sprint kommer. Så vi bliver bare ved med at se, om vi ikke kan komme op og snuppe den første plads nu. Det kunne i hvert fald være lækkert. Ham der foran i den orange, han... ham kan vi altså godt indhente. Lad os se, om vi kan det. Vi ligger på en 4. plads indtil videre, så det er altså lækkert nok. Så lad os se. Altså, langsomt så indhenter vi dem altså nu, og der er stadig 1000 meter tilbage. Og ud fra hvordan det går... Hov. Hvorfor kommer... Ej. Hold op med at lave sådan en sprint lige pludselig det blå. Hvem har sagt, det er ok? Det har I ikke fået lov til. Det er mig, der skal have førstepladsen, så I kan godt fisse af, kan I? Sådan der. Nu skal jeg altså indhente den. Jeg kan ikke lige have en 6. plads. Det er altså virkelig, virkelig nederen. Så nu indhenter vi simpelthen nummer 1'eren, der var før. Det var nummer 4. Uha, vi ligger altså også alle sammen enormt tæt. Men det gør man nok i de her længere løb, hvor hesten skal kunne udholde og løbe længere. Så lad os se her, vi har så en førsteplads nu. Sådan der. Og vi er ikke engang begyndt på sprintet nu. Så lad os se, om vi ikke godt please kan få lov til at komme langt foran, så vi ikke behøver at bekymre os, hvor de kan indhente os. Men der er kun 400 meter mere at gøre godt af. Så lad os se, altså vi begynder at ligge mere og mere foran, men de kan jo godt lige lave sådan en spurt og indhente mig, og det er det, der bekymrer mig allermest. Men vi ligger et lille stykke foran, og det gør mig sådan lidt mere sikker. Så lad os se, vi er klar til det sidste spurt lige om 30 meter. Så lad os se her. Sådan der. Og vi skal bare gøre det til perfektion. Og please håber, at vi ikke bliver indhentet. Nej. Jeg vil have den her første plads. Sådan der. Ja tak. Sådan, Floating Talon. Du gør det godt. Vi gik simpelthen med sejren. Sådan der. Og fik vi vores test i level. Det ligner det umiddelbart, at vi gjorde. Sådan der. Godt, Floating Talon. Du gør det godt. Så lad os træne den. Lad os håbe, vi har penge nok til at træne den. Lad os se en gang her. Det ser dyrt ud. Og jeg har selvfølgelig ikke penge nok til det. Ved du hvad? Skal vi sælge Winning Charm? Skal vi gøre det? Den har kun fået første og anden pladser. Det er altså også lidt... Lad os lige se, hvad køn det er for noget. Kan jeg se det? Det er en hoppe. Hvad er den anden her? Hvis den også er hoppe, så er det jo lige meget. Okay, det er ikke en hoppe. Øv. Og det er det heller ikke en hoppe. Det er jo... Hvad gør man så, hvis man vil afle på dem? Kan jeg det uden en hoppe? Kan jeg det? Jeg prøver lige at gå ind i fødselstallen. Kan jeg godt det uden en hoppe? Hov, det var ikke fødselstallen. Det er den her vej så. Lad os se. Lad os lige prøve. Kan jeg? Ej, så det kan jeg altså ikke ud med hoppe, så det betyder, at jeg må altså ikke sælge Winning Charm. Det er lidt noget hyks. Lad os se, vi kan samle lidt økonomi, men det er ikke nok, tror jeg. Nej, det er 1.000. Ej, altså.
Hov, og vi fik en gave. Det var vel nok dejligt. Lad os se, har jeg råd til, at vi kan træne den nu? Det ved jeg altså ikke, om vi har. Nej, det har jeg ikke. Det var da irriterende. Hey, altså. Nå, jamen så bliver jeg jo nødt til at tage et løb mere, hvor at jeg kan vinde en gang mere. Jeg tror ikke, vi når at kunne slå vores rival i dag. Han er simpelthen for svær at kæmpe mod. Lad os tage det samme løb igen som før, og håbe på, at vi kan slå det. Det her, det bliver altså nok det sidste løb for i dag, og vi når simpelthen ikke at slå Richard. Det har simpelthen været for en lang kamp at skulle træne en helt ny hest op. Jeg synes, det er imponerende, at vi nu er klar til at gå i krig mod ham højst sandsynligt næste gang, og der ramte jeg simpelthen god. Det var simpelthen dårligt. Det her, det er noget af et langt løb, må man sige. Men okay, vi må se, hvad der sker. Det bliver faktisk i næste afsnit, at vi ligesom kommer til at slå Richard. Han er simpelthen en forsvaret konkurrent for os, det må jeg simpelthen sige. Og det er virkelig noget hyggeligt, at han er det. Det er mega irriterende, at vi ikke kan følge med. Men ja, der er jo ikke så meget godt ved det. Det er også irriterende, at vi ikke har penge nok. Men det har vi jo så næste gang til at få trænet. Så der er ikke så meget der. Vi skal så lige op til den her sprintbar. Sådan der, fordi ellers så kan vi ikke få sprinten. Og når det er sådan et langt løb, så må man jo gerne lige gøre, som jeg lige gjorde, for jeg kan følge med på min sprintbar. Men det er lidt øv, at vi ikke havde penge nok til at få trænet den op. Men man kan sige, at næste gang, så har vi jo, hvad var det, 14.000 vi samlede ind i dag, da den ligesom var nået fuldt op. Så det er jeg ikke så bekymret for, at vi også kan næste gang. Så næste gang har vi lidt flere penge, og så må vi jo lige finde ud af. Jeg tror umiddelbart, det er dumt at sælge Winning Charm, så længe at vi har ikke har en hoppe. Så jeg tror ikke, vi kan sælge Winning Charm. Jeg tror simpelthen, vi er nødt til at have den til at lave babyer til os. Og det er lidt noget hyks, at det er sådan, det foregår. Men kan vi vide, om vi så kan, vores to hængste, om vi så kan sætte dem i avl, så vi kan få penge for, at folk bruger dem til avl. Det ved jeg så ikke, om vi kan, men det kunne da være meget nice, hvis vi kunne. Fordi jeg tænker, at den her hest, vi rider nu, den har jo nogle gode stats, så den kan give videre til den næste afkom. Men det ved jeg ikke. Jeg ved faktisk ikke helt 100%, hvordan det her avlingssystem foregår ind på det her spil endnu. Og det skal jeg helt klart sætte mig ind i, fordi der er så meget i det her spil, og det er så fedt. Men lad os se. Nu skal vi altså lige først gennemføre det her løb, før vi begynder at snakke om noget avl. Fordi vi skal jo have trænet den her hest op, så vi kan slå vores rival. Det er vi jo simpelthen nødt til. Men der er stadig lang tid nu til, at vi skal lave det sidste spurt. Men det er også bare helt ok. Lige nu der samler vi bare en masse energi op, så vi er klar til at lave et sprint. Lige om ikke så længe. Nu nærmer vi os lidt mere. Og jeg håber selvfølgelig, at vi kan få en førsteplads, så vi kan få de her 4.000. Det kunne i hvert fald være mega lækkert at få de penge. Så nu, vi har en anden plads. Lad os se, kan vi ikke lige få lov til at indhente førstepladsen? Det vil jeg i hvert fald blive meget, meget glad for. Så nu bliver vi bare ved med at indhente ham her engang. Kan du da lige fisse af, fister, mister, dister? Jeg vil have din førsteplads. Sådan der. Nu skal du simpelthen smutte en gang. Vi er klar til slutspurt om 1 meter. Sådan der. Eller 100 meter hedder det. Ikke 1 meter. Sådan der. Vi er klar til slutspurt, og jeg er spændt på. Jeg tænker, det bliver tæt det her. Er det mig, nummer 6? Eller okay, der er en helt tredje, der kommer ind i det. Ja da. Ja tak. Og nu er der ikke nogen, der skal indhente mig lige til sidst. Sådan der. Vi fik simpelthen en førsteplads. Det er bare mega lækkert. Så lad os se, er vores hest lige kommet level 12 også? Ej, det er ikke godt, hvis den gjorde det. Ej, det er den ikke godt. Fordi det har jeg altså ikke penge til. Så lad os se, hvis vi lige skal købe noget sprint til den. Sådan der. Og så har vi ikke engang råd til den næste. Vi kan lave quick buy, men vi har ikke råd til den næste. Lad os se, har vi noget økonomi, vi kan indhente her til sidst? Nej, det har vi simpelthen ikke. Nå, men det får vi lige om lidt, men det er selvfølgelig ikke nok. Nå, men så fik vi simpelthen ikke lov til at besejre Richard den her gang. Det er mega svært at skulle kæmpe mod ham. Men altså, vi må bare gøre vores bedste. Jeg tør simpelthen ikke at sælge Winning Charm. Men Floating Talon begynder at klare det bedre, og jeg tror på, at han nok skal gøre det godt. Så i næste afsnit, der er vi simpelthen klar til, at vi skal smadre Richard så hårdt, så han ikke så den komme. Men for nu, så er der simpelthen ikke så meget mere for den her video, end at sige tusind tak, fordi du gør med. Husk like, subscribe og skal klokken til, så du får en notion, hver gang jeg lægger en ny video op. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej.